Jeg træner egentlig her med Sammy, som er en schæferhund, der er 11 måneder gammel, og skal vi sige, at han er i vanvittig høj gear. Lad os også kalde ham for en boldjunkie. Lad os nu bare kalde tingene det der. Jeg er faktisk i gang med at træne ham, at træne bolden ud af ham. Og det vil sige, at det her er en rå træning, vi er i gang. Det er ikke nogen smart video eller noget som helst. Det er mig selv, der sidder og optager. Så der er ikke nogen kameramand på eller noget. Jeg træner bare den rå træning nu her. Og I kan se, det handler om her, det er, at han skal lade bolden være. Han skal være ligeglad med den. Han lægger hovedet ned. Lige så stille og roligt. Jeg kigger selvfølgelig, fordi jeg lige smed den der. Og jeg belønner ham for det. Med en godbid. Altså for at lade bolden være. Så lige så meget som vi kan lære hunden at gå efter bolden, som er det nemmeste i hele verden, fordi den har jagten i sig jo. Så kan jeg faktisk også godt lære den, at bolden får minusværdi. Kan jeg se her. Det er jo ikke fordi, at det er, at han er færdig i træningen. Han ved godt ind om den der. Hvis jeg kigger væk fra den, så bliver jeg belønnet. Og hvis jeg lige giver ham et klik nu her, det gør jeg ikke, men hvis jeg nu gav ham et klik, fordi der er vi forbi, det gjorde jeg i starten, altså sådan et klik, så han kiggede på mig. Men det, den er vi kommet forbi. Han ved godt, at den der bold der, den skal han ikke tage, og den har ingen værdi. Der. Kigger han lige over på mig, så får han lige en god tid, ikke? Det handler om, det er, at han får den her ro på. Og som sagt, så er det bare sådan en video, jeg lige sidder og laver. Bare fordi, at det er også noget af det ro træning, vi laver, når det er, at vi skal have den her ro på, ikke? Jeg kan prøve at lave lidt mere aktivitet med bolden. Og se på, hvad han så gør. Nu rejser han så selvfølgelig, fordi jeg også rejser mig, ikke? I kan se, at jeg har sådan en lang snor på ham her. Den er 10-15 meter, I kan se den ligge der, ikke? Sammy, kom. Sammy, kom. Ja, du er godt, kom. Sæt. Du er godt. Bliv. Takket. Og takket. Det er skide svært at filme og så træne samtidig. Kan I se her? Den her bold her, så bevæger den en lille smule. Lad os se på, hvad det er, han siger til den. Bevæger den ikke så meget, bevæger den bare en lille smule. Siger, ja, det er godt med dig, du. Det er noget med, at det er den der, skal man ikke tage, og så er det sådan verden, der nu engang ser ud. Sammy? Vi kan skrue lidt op. Sådan der. Og det handler om tilvalg og fravalg, jo. Skal se, nu træder jeg bare lige på snoren, så han ikke går længere væk end der, hvor han er. Så lader jeg ham snuse, og han snuser ved siden af bolden. Prøv at høre, i gamle dage, der ville han bare tage den der bold, og så bare, gamle dage, det er altså en uge siden, ikke? Der ville han bare tage den der bold, og så give den fuld gas, ikke? Men her, der lader jeg ham rent faktisk også snuse. Det er jo ikke, fordi han ikke har været i det her rum før, fordi det har han. Men jeg lader ham scanne. Og det er den her scanning, der er så sindssygt vigtig, hvis jeg ikke skal tage den der bold, og hvordan ser omgivelserne ud? Det blæser også meget i dag. Det kan I heldigvis ikke høre på videoen, fordi jeg er gået herind. Men før der kom Ishi rent faktisk også og stillede sig ude foran. Og der blev Sammy også stående herhenne hos mig, og det var fint. Han gik halvanden skridt frem lige for at kigge, men ikke noget med tryk i snoren eller noget som helst. Han stod der bare, fordi vi har også været ude og gå så meget tur med andre hunde nu her, at jeg ved godt, at andre hunde skal jeg egentlig som udgangspunkt ignorere. Det skal man jo ikke på den lange bane, men det skal man i indlæringen, at måske lige have den her snor til at være viklet ud her. Sammy, kom. Sammy, kan jeg se? Det jeg kan gøre nu her, det er, at når han så ikke kommer, når jeg kalder på ham her, ikke? Så træder jeg egentlig bare på snoren. Altså jeg går egentlig bare på snoren her. Sådan der. Kommer jeg hen til ham, så kan jeg hente ham. Kom. Kom bare. Ja. Sådan der. Med en god bid, ikke? Sådan der. I stedet for at ligge og slås og alt muligt andet, så er det sådan, vi gør. Men altså, som sagt, så prøver jeg lige igen. Skal I se her? Jeg har lige snoren der. Sammy, dæk. Ja. Bliv. Og det kan I godt se, nu ligger han ikke nede på hoften. Du kan se, han der. Den kop der. Så lagde han sig ned på hoften. Så er han sådan set klar. Så kigger han op på mig. Hvad er det, vi skal? Så tager jeg bare lige den her bold lige så stille og roligt hen igen. Smider dernede foran ham. Han kigger på bolden, kigger væk. Og der skulle han så gerne nu vælge at kigge op på mig, og det gør han så ikke. Så træder jeg bare på ham, sådan så at, altså træder på snoren. Sådan, så der er ikke så mange andre valgmuligheder lige nu. Det er ligesom i øvelse 1, det her.
skal egentlig bare sidde ved siden af mig, bortset fra, at det her ikke er en sidde ved siden af, men du skal egentlig bare blive her. Det er derfor, vi arbejder med snor på. Det er, at så tager de ikke den der sind om, jeg skrider bare lige. Jeg kan vælge to ting nu. Jeg kan bede ham om at gøre det, jeg gerne vil have, altså lægge sig ned igen. Eller også, så kan jeg bare vente. Og det kan godt tage tid at vente. Så nu sætter jeg mig her, eller stiller jeg mig her, med foden på snoren, kan jeg se her. Sådan der. Og der er det vigtigt, at han kan se, at jeg løfter lige foden på snoren, så han ikke bliver, så han ikke kommer i tryk. Ikke? Og alene det, han gør det, så får han lige gået ved sådan der. Det er fyret derhenne, der larmer, ikke? Det er, når den tømmer aske derhenne, det, så kigger han på det. Og det er fint nok, men det vi arbejder med nu, det er rent faktisk bolden. Det er det, der er så sindssygt vigtigt. Men det her, det er også bare lige lidt af den rå træning. Man kan godt se, at det her skal, at han er ikke færdig. Altså, han er jo selvfølgelig ikke færdig træning, fordi han har været her en uge. Han skal jo så heldigvis være her en måned jo. Sådan der. Så begynder han lige så stille og roligt. Det her, det er kognitiv tålmodighed. Det er et spørgsmål om, hvad skal jeg forholde mig, altså ikke mig, men hunden. Hvordan skal jeg forholde mig, når den her situation opstår? Og hvis man giver dem tid, så er der læring i det. Og det han gør nu, det er, at han siger, nå, må du være, så sætter jeg mig bare ned ved siden af dig. Jeg har ikke bedt ham om at sidde eller ligge for den sags skyld nu her. Men det gør han jo selvfølgelig, fordi det har kunne betale sig så mange andre gange. Så han trækker selvfølgelig bare noget op af hånden, eller op af hatten, som der har lykkes for ham før. Ikke? Du kan se, at jeg har en godbid her i hånden her. Den tager jeg lige herud, så den er herude. Det er bare så, I kan se det på. Det er derfor, han kigger derhen, når det er. Så bevæger jeg hånden lidt. Og hele ideen er, der, at han faktisk bare skal kigge op på mig. Og det kan altid betale sig at kigge op på mig. Men jeg vil træne lidt videre uden jer andre. Så vi ses jo derude. I kan jo selv træne ind i akademiet og give dem gas, ikke? Det er jo. Vi ses. Hej.